Hvordan har du fået fat i chancen? At komme ud og køre? Jamen, jeg har et bilmagasin. Ja. Og så er Forza, de går som Vester. Så det ligger lidt til højre ben og cykling. Ja, okay, selvfølgelig. Jeg nogle af de sjove biler her. Hold da helt op. 180. Ja. Ej, det lyder også godt. Pænt hurtigt gearskift også. Den ligger det bare ind. Ja. Hvad har du ellers kørt? Det er ikke fordi vi tester så forfærdeligt mange superbiler, så det er okay. Ikke sådan, når de har haft noget Aston Martin eller noget. Okay. Men, har du prøvet den her Vantage, så stod der? Ja. Den er okay. Den er lidt blød hat, vil jeg sige. Ja, det er også det er min tanke. Den motoren lyder fantastisk, men hvis man tager denne ud, så er der ikke så meget sjov. Nej, det er det. Og denne motor skal have så mange omdrejninger, før den begynder med at lyde godt, så man skal nærmest tæve den der bil, ikke? Ja, okay. Det er simpelthen for godt efterhånden, så ja. Turboen til gengæld af Porsche, den kan også godt flytte sig. Ja, hvad? Lige 11'eren der Porsche Turbo. Ja, den vil nok nærmest køre på den her, tror jeg. Det tror du godt? Ja. I hvert fald også mere som det her. Okay. Hold da op. Den lyd der, den er bare... Ja, den er helt vanedannende. Altså det hurtige gearskift, det er fantastisk. Men den ligger også pænt godt på vejen. Ja. Det er sjovt, den er så fast, men den er stadig komfortabel. Ja, den er okay komfortabel, men man kan godt mærke, når man kører over et bump, så siger det altså... Ja, det siger klonk, ikke? Ja. Men den ligger... Der er pænt fast i det her. Det gør den. Og det fede ved den er, men også nogenlunde, og det kan man godt mærke i forhold til mange andre biler, hvor der er selvfølgelig nogen, der er endnu mere responsive i, hvordan de reagerer, ikke? Ja. Men du ved bare, hvornår at nu synes den ikke, det er sjovt længere. Den her, okay, at den viser meget, hvor grænserne går over. Ja, i forhold til, hvor potent den er, ikke? Ja. Det er også det, der er super vigtigt. Altså, men det er også en hård balance, hvis man tager sådan nogle... sådan har det med Audi'er, når de kan være totalt pumpet. Ja. Men det er sådan uden følelse for, hvor man er henne, og det er bare en masse power og for blød undervogn. Og... Ja, vi havde også en Audi A6 nye der, og en sindssygt hurtig bil, altså den er jo måske endda lidt hurtigere end den her. Ja. Og vi havde samme uge med en Mercedes E63 AMG S. Ja, den er også vild. Ja, 3,7 sekunder, 0-100. Ja. Men man havde bare ikke rigtig den der følelse på samme måde, du havde kørt hjulstræk i begge to, her har du bare hjulstræk. Ja. Så du kunne bare ligge og bøfte rundt i et ring, altså, og det var simpelthen så let. Det var bare sådan, alle kunne køre den bil fedt. Ja. Så det er mere, man kan køre den hurtigt. Altså, jeg har sådan lidt, jeg har kørt motorcykelrace nogle år, ja. Og der er sådan, der er meget tage kurvene rigtigt, lægge de rigtige linjer, sætte din motorcykel ordentligt op. Altså, så det er ikke bare, ja, jeg har masser af power, sådan, ja, det er fint nok, men kan du bruge det? Altså, der er nogen, der kører 600 kubikker, der slår de store, ikke? Fordi de kan finde ud af det. Og sådan der, ja, men cyklen skal virke tillidsfuld, ikke? Ligesom den her, den... Det er rigtigt nok. Det er ligesom, når man er ude på forskellige racebaner, kan man stadig godt se folk, der har en anden bil, der bare overhovedet ikke er lige så potent, men altså, de er bare stadigvæk meget hurtigere. Ja.
Så skal du have den nye FEF'er her. Så sætter du lige snow mode der, og lad dig finde den selv ud af det, så skal du nok kunne komme frem. Det er også fantastisk, de har lavet det. Ja, det er lidt noget andet med de biler, de er meget mere rally-anvendelige end den her, ikke? Okay. Ja, det er ren racer, altså. Det er en racer, der. Kommer du til at skrive om den her så?